DF-flagene vejer foran Kongresscentret i Herning. For Dansk Folkepartis årsmøde skal netop til at begynde. En af årsmødets hovedpersoner ankommer, som altid fuldt af rullende kameraer. Indenfor er mange af deltagerne nu kommet, og de skal naturligvis skrive sig ind. Rundt omkring hyggesnakkes der, og der er flere kendte ansigter imellem. Et af de nye ansigter er Christian Langballe, der med 2.840 personlige stemmer er nybagt medlem af Folketinget. Jeg skal ind og kæmpe for den værdipolitik og den kulturkamp, som vi har kæmpet siden 2001. Det er jo meget afgørende, at den kamp fortsætter, navnlig nu, hvor vi er i opposition. Inde i salen er der meget aktivitet, og Pia Kjærsgaard lader op til sin årsmødetale med interviews. Årsmødetalen er en stor succes. Det handler om at stille skarpe krav til tilpasning, danskundervisning og fravalg af sharia og tilvalg af ikke bare det danske sprog, men også danske normer og dansk arbejdsmoral. Det vil vi kræve af regeringen. Næsten lige så stor en succes var det, da Kim Christiansen startede årsmødet med et brag af en liveudgave af DF-hittet Herfra min verden går. Rigtig godt årsmøde til jer alle sammen. Tak.